Vi skal først på Christiansborg og møde de to folketingsmedlemmer fra Esbjerg, Ulla Tørnæs og Kim Mortensen. Og så skal vi rundt og se Christiansborg og nogle af alle de kringkroge, der er på den store borg. Så skal vi i Snapstinget og have god frokost. Og når får vi mulighed for at høre noget debat eller noget? Det gør vi. Der er en forespørgselsdebat i Folketingssalen kl. 1 om problemerne med digital tinglysning. Det der med, at folk ikke kan få tinglyst deres huse, og derved få dem solgt og må vente med at få penge i måneder. Det er der en forespørgselsdebat om, og den skal vi så op og overvære noget af det. Og så skal vi prøve at diskutere lidt med folketingsmedlemmerne bagefter, hvordan er de arbejder, om de arbejder fornuftigt, eller det er tåbeligt, de går derovre. Vi var så heldige, at vi lige fik skaffet 50 billetter til indgang til Frederik den 8. palæ. Frederik den 8. palæ, det er der, hvor Frederik og Marie, de skal bo. Og det er åbent indtil den 1. juli, og efter den 1. juli, der kan man kun komme på besøg, hvis man bliver inviteret, og det er der nok ikke så mange af os, der gør. Så lige de 50 billetter, de var ekstra efter. Men næste gang, så tager vi Amalienborg Museet, og måske tager vi Operahuset, så der er muligheder stadig. Jeg har hørt, at lille Isabella bliver 3 år i dag, men vi skal nok ikke gøre os forhåbninger om at møde hende. Det skal vi nok ikke, men de flager nok ekstra på Amalienborg, og jeg ved som ikke om, at Garden, måske er Garden også i ryg, det er de jo på dronningens fødselsdag. Jeg er ikke klar om, det er det på Isabellas, men det må vi jo se, når vi er nede på Slotspladsen. Sådan er det. Ville med portrættet af Poul Schlüter. Jeg tror måske, det hænger lidt sammen med, at det er sådan lidt post. Og det lugter vitterligt af hest ude på de kontorer, der kommer ned fra stallene. Derfor så forsvinder de stille ud af historien. Er det ikke fantastisk? Det betyder hurtig afklaring for det berørte, hvorimod en erstatningssag kan tage mange år og koste en resultat det er at jer, der vælger at deltage. Lidt derovre, som er det nordvestlige. Ja, det forstår jeg jo ikke. Nej. Jamen, altså, jeg synes, det er jo fantastisk at se. Ja. De forskellige rum. Ja. Så var det fantastisk at gå ind for at komme indenfor. Ja. Ja, så det passer rigtig godt til Parken. Ja. Du kunne godt finde på at bruge sådan en mulighed. Ja, okay. Du kunne godt føle dig hjemme der. Jamen, jeg siger også, ligesom de andre, det er jo fantastisk smukt. Ja. Utrolige farver og det hele, det var bare smukt. Ja.